Er det en bane, hvor det tilkommer de store teams, dem med mest power, man kan sige. Vi har set kvalen her i dag. Det er Red Bull, det er Mercedes, og så er det Ferrari, og de er cirka et sekund foran de næste, der kommer. Jamen, der er jo ingen tvivl om, at vi har de tre teams, der er toppen af Formel 1 lige nu. Og det kommer ikke til at ændre sig over det igennem, det tror jeg ikke på. Så er ligesom der step ned, og så findes der det her mellemfelt, midterfeltet, og det er kæmpestort. Altså, Sauber er i bunden, men hvis du tager de andre teams der, så er det tiendedel, der afgør deres placering. Og det er der foregår et meget intens race, ligesom det gør med de første 6-5 måske. Men sådan vil Formel 1 altid være, fordi der er nogen, der gør arbejde bedre end andre, og Formel 1 er jo heldigvis sådan, at hvis man laver en bil, der er dominerende, og man har en kørende, der kan bruge den til maksimum, så bliver man ikke, selvom man vinder, så får man ikke et handicap til næste gang, så er der en anden, der får chancen. Det er ikke en social butik. Så er det opgaven for de andre bare at blive bedre. Kort og godt. Nu ser vi så her fredag eftermiddag, hvor Kevin er blevet en syver i den anden træning. Grosjean 10'er. Hvad er styrkeforholdet mellem de to? Vi ved jo alle sammen, at Grosjean, han er lynhurtig, når det tager ham. Jamen, det er jo det, Bo, at Kevin har arbejdet godt ind i Haas. Det sidste løb her, der kører han godt. Der er ligesom en trend, der går opad nu. Nu skal han holde ved. Han skal blive ved med at vise, at jeg kan det her, jeg vil det her. Og vi ved også, at Grosjean, når vi kommer til qualifying i morgen, når den der tidsomgang skal køre, så kommer der et eller andet op ad baglommen i Grosjean, som Kevin indtil nu ikke har været så god til at matche. Er det, fordi han bruger træningen bedre, Grosjean? Træning er jo netop træning. Man skal indstille bilen, man skal tune sig selv til banen, hen imod den der titans omgang, når den kommer i fjerde træning i morgen. Og så skal man sætte den, og så er man klar til løbet. Og der har Kevin måske haft for meget tendens til at kigge på teamkollegaen. Jeg skal være hurtigere end ham. Jeg skal være hurtigere end ham. Lige meget, hvad træning det er. Og så glemmer han det, der hedder målet. Fokus på den titan, der kommer, som er den sidste træning. Det tror jeg, det er forhåbentlig noget, de er begyndt at kigge lidt på. Fordi det gør ikke noget, at han er langsommere her de første tre træninger, hvis han i titaning ligesom siger, bang, så kom den. Jeg har trænet, jeg har øvet mig. Nu ved jeg lige nøjagtigt, hvordan han nu sætter jeg tiden. Ja, så han er faktisk allerede stresset under den første træning, men du også måske egentlig ikke har så meget fokus på at optimere bilen efter hans eget setup. Ja, det er kun på at kigge, jeg skal køre til en teamkollegaen, og så glemmer man jo målet. Og det er det vigtigste. Det her Haas team, nu snakker mange om, det er sådan et midterteam, og det kæmper de for at være osv. Ja. Kunne det måske ikke også udvikle sig lidt i fremtiden til at blive et team, der kommer op i toppen, eller ikke? Det er jo nyt, det er kun anden år, det er umuligt at sige, men de er... Det er et stort amerikansk firma. Gene Haas har også et NASCAR-team og så videre. Han har en motorsportsindustri, kan man næsten sige. Så der kunne godt være et økonomisk grundlag for, at de kan skabe et top-team. Men et vinder-team, der går i hvert fald 5 år. Der skal han i hvert fald videre, hvis det er. Ja, det skal han. Kevin skal i Haas, der skal han bevise, at han vil være verdensmester. For Formel 1 kører, det er han. Men nu skal han også være verdensmester, og det skal han bevise over for de store drenge, og det er Mercedes, det er Ferrari, det kan også blive Red Bull næste år igen. Når de har noget ledigt, så skal de sige, nu vil vi altså have ham der. Det er det, han skal bevise. Ferrari står måske for en udskiftning næste år. Der er mange, der vil have det sæde, det er der ingen tvivl om. Det er måske for tidligt til Kevin, men når sådan en mulighed kommer, så skal han være den, de siger, hold op ham der. Hvis vi tager ham, så vinder vi det hele med ham. Og så er jeg også nødt til at spørge dig, så sidder man og ser Formel 1. Det er jo helt fantastisk, og de hyler, og de skriger. Ja. Og så kommer GP2-klassen bagefter. Der larmer endnu mere. Hvad er der sket med lyden i Formel 1, John? Man skal hverken høre propper i eller noget som helst. Lige før man kan høre fuglen i baggrunden. Jamen, det er blevet en familiesport, ikke? Er det sgu kedeligt? Ja, det er det. Det er rigtigt nok. Og det er noget, man ikke... Da man laver de her nye motorer til 2014... de her 1,6 liters V6-motorer med turbolader på, der har man i udviklingsfasen slet ikke haft fokus på, hvordan lyder de. Fordi de kom fra en V8, der kørte 18.000 omdrejning. Nu kommer de med en 2,4 liters. Nu kører man med en lille 1,6 liters 6-cylinder, og den kører kun, de må køre 15.000 omdrejninger, men de kører faktisk kun 12.000. Og man har slet ikke tænkt på, at lyden den skal være med også. Og det er, jamen det er nok, selvom det er den hurtigste Formel 1 nogensinde nu,
Heldigvis kører de nu hurtigere, end de gjorde for 10 år siden. Det har også taget lang tid. Så har man ikke lyden med. Og det er der kæmpe stor fokus på, fordi man er jo nu allerede i gang med at lave aftaler til de nye motorgeneration, som kommer fra 2020 af. Og der er en af de prioriteter på listen, eller den topprioriteten, det er, at vi skal have lyden tilbage. Fordi at kun i Formel 1 var det et sted, hvis man var til Formel 1, så kunne man jo ringe på sin telefon og ringe til sin ven, og så holde telefonen ud og sige, ja, det er Formel 1, ikke? Og så kom den jo, boom! Du kunne ikke høre andre højlydende motorer på det omdrejningsniveau nogen steder i verden ellers. Det var en kæmpe del af det at få et gys af at se en Formel 1-bil. Og det mangler lidt. Det er blevet meget bedre, end det var i 14, men det er ikke godt nok. Nu har vi fået gnisteren, så vil vi altså have lyden tilbage. Ja. Hvad er det? Er det magnesium, de spænder under, man lader mærke til? Og det er jo ikke, fordi Alonso kørte af banen, men hold op, McLaren, den gnister godt nok derunder. Jamen, det er rigtigt. Det er, man har en træplade under bilen, som er planken, som det hedder. Og den må man slide noget af i løbet af løbet, og så måler man den bagefter. Man må ikke slide mere end 2 mm af eller sådan noget. Men for at den ikke bliver slidt for hurtigt, der har man ude på hjørnerne, der har man noget metal på, og for at lave det spektakulært, så monterer man titanium, fordi at det har så også en anden grund, men det gnister rigtig godt, det ser rigtig godt ud. Og så har det en anden ting, når det er i friktion på asfalt, der er den lige nul næsten. Hvis man tog et almindeligt metal, og så glider det hen ad asfalten, så stopper det, bremser bilen. Det gør titanium, ikke? Det er ligesom en varm kniv i smør. Så det smutter bare, men så giver det de her gnister. Og de er harmløse, men det ser godt ud. Det er med til at give også et show. Men det er også John Nielsen som turist i dag, ligesom mig med GP Tours. Tak for snakken. Ja, selv tak.